Hvordan var det nu, den var? Nej. Gratis viskestykke. Er det fru Flemmingsen? Ja. Jeg har din søn lige her ved siden af mig. Og hvis du ikke hoster op med 30.000 kroner, så dør han. Hørte du det? Så dør din søn. Min lille pullenuller søn. Min lille nullerpussebasse søn. Hallo? Hvor? Der kan du selv høre, lige ved siden af mig. Hvordan får jeg min lille pullenuller søn tilbage? Det skal jeg sige dig. Du går ind på min webshop, og så køber du ham tilbage. På din webshop? Ja, min webshop. Du går ind på sønnesnapperen.dk, og der kan du så finde ham. Jeg tager imod dankort, visekort og Mastercard og PayPal. Nej. Det var ikke ham. Det var heller ikke ham. Det var heller ikke ham. Min snullerbullerpus. Min puttenuttegøj. Min bøllemøllefrø. Min klumse momse mars. Ej, hvor dejligt. Der er gratis fragt. Box. Min
lille skulder nuller buller busse. Så var der gratis fragt. Hvad så? Brøndby eller FCK? Husk, du kan købe min DVD på subtales.dk.